Velkommen til dag 70. Godmorgen, folkens. Velkommen til en ny dag. Ja, som I kan se, så er Johan stadig fuld. Rolig med, han står lige bag kamera, så hvis det ryster, så er det fordi, han også er fuld. Men vi har bestilt pizza lige nu, og skal hygge det. Og så skal vi se bold senere, eller i aften. Vi skal rigtig drenge over hos aften endnu en gang. Så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med dagen. Så er der fandme damefest i Viby. Jeg er blevet ædme med drukket noget i går. I kommer bare forbi, hvis I vil have et stykke med... Ja, ikke ham der. Det her. Hvor træs ser ud på en skala med 1-10? 10. Prøv at se her. Mig og Jens, vi købte mælkehjerten den dag. Og den er ved at blive for gammel. Så vi tænker... Mælkehjerten. Kom med en spand, for jeg bakker mig muligvis. Hvad er det nu? Vi skal bare lige have den for en ting af skyld. Tak, Mus. Skål, drenge. Og girls. Så er der kris, så er der kris. Oh yeah. Åh, jeg er en frys. Mener du det? Jeg kæft, det er koldt. Drenger, prøv at se det mål, det han lige laver. En der, tæmmer den. Og så hakker han den godt. Stolme ind, du. Det kaldes kærlighed. Prøv at se det der skud der. Krøller den over mig. Og ja, Higashiguchi, han gider ikke at lave med dig. Higashiguchi. Fuck det også. Ej, det er ikke særlig langt udefra. Det der sker nu, det er jo, at han vil lave prank. Ja, jeg kan sagtens se dig. Så når han kommer, så tager han krammer ham. Ja, han vil kramme pizzamanden, der kommer lige om lidt. Ja, jeg elsker pizza. Og nu kommer min pizzamand. Jeg kender ham faktisk ikke. Men vi giver ham lige en krammer. Lidt kærlighed. Fuck, det bliver ikke kærlighed. Husk det, børn. Kærlighed. Fuld velure. Ej, en gammel mand. Ej, nej. Får altså lige en krammer. For helvede, mand. Jeg glæder mig til en pizza her. Vi har bare totalt kode her de sidste mange timer, vi har siddet og set film, og nu spiller vi noget FIFA. Og så kommer muligvis de der drengerøv igen til aftens hygge. Vi skal lave is åbenbart, ikke også? Det skal vi kraftedeme, men jeg har aldrig prøvet det før, men det kom jeg til at sige, at jeg var fuld i går. Så det må vi lave. Men vi sidder bare og spiller FIFA nu, ikke? Man kan fandme stadig se ham. Det er faktisk sygt. Står han inde? Han er der ikke. Fuck, lad os bare. Han kæft. Så flygter han, mand. Det er sker nu, vi har lige fået lov til at låne Pjavnis drone. Sådan en lille satan. Jeg kan se, den er ikke særlig stor. Jeg vil prøve at flyve. Bare lige et smule. Stille og roligt. Ej, for helvede. Så recorder vi fandme. Futte, han er... Jeg kan se, jeg ser lidt tyk ud i det her sæt her. Det skal I ikke tage af. Det er sættet. Det er faktisk slet ikke noget, jeg er. Ja, jeg er gang i Futte nu. Eller Futte er gang i dronen. Jeg er ikke gang i Futte. Det er jo meget lige om et par dage lige får en, ikke? Så må vi lige prøve. Det er ikke så nemt. Så er vi rigtig cagey nu, mand. Det er nej. Han denarede mig lige på det. Så lige den landing der. Prøv at flyve ind i noget med den. Lidt mere. Vi er i gang med at skræmme de andre. Prank.
Jeg sagde, hvorfor tror du, jeg gør det? Der er selvfølgelig været skræmmer. Okay, drone. Wow, du... Åh, oh, shit, man. Pro flyver. Jeg skræmte dig ned, man. Jeg kan slet ikke sidde der. De andre boys er taget hjem nu, eller det er sådan okay, en halv time siden cirka. Og vi sidder og spiller FIFA nu, og I skal lige prøve at se det her. Det er slet ikke heldigt overhovedet. Prøv at kigge her nu. Der kommer den. Up. Nej. Fucking Johnny Madsen, jeg har på målet. Hvad fanden sker der? Ja, ja du. Jeg er i chok. Nå folkens, jeg vil smut nu, fordi at, ja, vi skal snart i seng, eller det skal vi sikkert ikke, men jeg har fået redigeret stort set det hele, og de andre, de ser et eller andet nøjere. I morgen skal jeg hjem, jeg skal gå klokken 2, skal jeg være ved bus, vi kører med bus hjem, fordi at det er meget nemmere og billigere. Ikke os, så vi ses. Hej. Så får vi. Husk at like og subscribe til mig og Jens. Ses. Hej.